Og Finn har sagt, at han får masser af mad også. Finn har sagt, at han får en masse mad herfra. Hvad med at snippe den her af? Ikke ud af vinduet, ikke også? Du går ud. Ved du hvad, de blæser vildt meget udenfor. Jamen, det er det, der ligger med. De blæser utrolig meget udenfor, og så alligevel, så kaster du ting derude. Det der ting kan bare komme ind igen. Mm. Jeg gider ikke. Nu må der bare brænde igen her. Ej, rolig nu med sidsåren, ikke? Så er det ærgerligt, hvis vi skal have den bedste mor, at det går i stedet for den bedste mor, at det går i stedet for den bedste mor, at det går i stedet for den bedste. Nu ligger min plastikpose, sådan her, ganske enkelt. Ja, det kom jeg. Hvad? Kom her. Hvad så? Kan der blive... Skynd dig. Ja, jeg skynder mig. Hvad er det, skal? Nej, her. Hvad skal jeg? Tænd den, altså smid. Hvor skal jeg smide hen? Tænd den. Så får du bunden sådan en... Så er det meget, der skal sprunge mine fingre, ikke? Tænd den, ikke her. Jamen, det blæser. Kom. Blæser.